Drôle. Nå. Hej og velkommen til endnu en episode af Mad med Madsen. I dag der laver vi en super lækker ret. Jeg er selv meget stor fan af den. Og så prøver vi at lave det helt fra bunden, må man sige. Ja, vi laver nemlig mexicanske pandekager. Og som Christian nævner, så laver vi de her tortilla pandekager helt selv. Rasmus, hvad skal vi lave noget? Nej, vi finder sgu stadig. Det er sindssygt, hva? Mad med Madsen. Mad med Madsen. Her ser vi de ting, vi skal bruge i dag. Og som I kan se, så er der en hel masse krydderier, som vi skal bruge til at få den her mexicanske smag frem. Og det er brun farin, salt, peber, timian, oregano, paprika, spidskommen og chili, når vi har det her. Vi skal bruge noget kød selvfølgelig til at komme ind i pandekagerne. Og udover kød, så skal der også lidt salat, agurker, rød peber, tomat og majs. Her er de ting, vi skal bruge til de her tortillas pandekager. Det er salt, bagepulver, smør og hvedemel. Og man kan så vælge lige at skifte en lille smule hvedemel ud med lidt groft rugmel i stedet for, hvis man er mere slik. Så er det vigtigt at vaske penge. Det første punkt på dagsordenen her med vores mexicanske wraps, det er, at vi skal have lavet en blanding af mel, bagepulver, salt og smør. Og vi starter med at tage smøren, lige at skære det i nogle små stykker, så det går lidt nemmere fra hinanden og blander sig sammen med melen rettere. Så deler vi det op i nogle små stykker her, og så hælder vi salt og bagepulveren i, og så smuldrer vi det rundt med fingrene, indtil at ja, det er sådan helt tørt igen nærmest. Så er vores blanding her blevet rigtig fin og meget blød i konsistensen. Det er utroligt dejligt at røre det faktisk. Og så er det, vi tager vores sådan lugt af vand her. Og så tilsætter vi det lidt efter lidt. Lidt af gangen, mens vi rører i dejen. Så er dejen her blevet samlet til en klump. Og så tager vi lige ud på bordet her, så ældrer vi det lige en smule. Så er det ikke ordentligt sammen. Så er den blevet ældet, og er nu en rigtig god dej. Den er sådan en lille smule klistret, men overhovedet ikke sådan, den hænger fast. Det er sådan lige perfekt. Den, alt efter hvor stor man har lavet den, så deler man den op i et vis antal små kugler. Vi har lavet en portion med 12 pandekager. Så vi laver selvfølgelig 12 små kugler, som vi så lige lægger ud og smider et viskestykke over. Så lader vi dem trække i cirka 10 minutter, og så er vi klar til at komme ud. Så mens vores dej, den lige ligger og hviler, så kan jeg lige lave det her mexicanske krydderi her. Det første jeg gør, det er at lige tager vores tørre chili, og så skærer jeg lige dem i så fine stykker jeg kan. Der kan man jo selv tilføje eller fjerne chili alt efter hvor stærk man vil have. Så har vi vores fint skåret chili her. Jeg har gjort det virkelig så fint som jeg kunne, for at få det spredt godt ud mellem de andre krydderier. Og så skal jeg faktisk bare tilføje det stående her. Og der kan I jo læse ned i beskrivelsen, hvor meget af hver der skal i, og det er forholdet, der er vigtigt. Så kan man jo selv dosere op og ned, alt efter hvor meget man skal bruge. Jeg står lige her. Den brune farin lidt ud af de andre krydderier, fordi den er lidt våd i forhold til de her meget tørre krydderier. Men det er egentlig klar nu, og så er det klar til at komme i kødet, når vi skal brune det. Så har vi brunet vores hakket oksekød her, og så tilføjer vi lidt efter lidt den krydderiblanding Christian har lavet. Og der bliver man bare ved med at tilføje, til man synes det smager ligesom vi skal. Så skal vi lave de her dejklumper om her til pandekager.
Og som I kan se herom, der har jeg været i gang. Jeg har sådan en god stak her allerede. Så jeg vil bare lige vise jer, hvordan man gør det. Det er utrolig simpelt. Det er bare lige at drysse lidt mel ud af bordet, for den ikke hænger fast. Og så lige lidt mel på den her også, på hvad hedder kablen her. Og så er det altså bare at rulle det så fladt ud, som man kan. Så man kan se på den her, så kan man helt se. Det er sådan så tynde, man kan se min hånd igennem her, på grund af lyset bagved. Så det skal være utroligt tynde. Jo tyndere, jo bedre. Og det er sådan set det. Så er vi blevet færdig med at rulle pandekagerne ud. Vi har fået lavet sådan en ordentlig bunke her. Og så er I faktisk klar til at komme på vandet. Men det er ikke mit job. Tak. Så tager jeg vores pandekager og smider dem på panden. Og de skal bare have 10-20 sekunder på hver side på en varm pande. Jeg vil sige, jeg havde ok høje forventninger til, hvordan det her det skulle ende. Og alligevel blev jeg positivt overrasket. De er virkelig blevet gode. Altså, det er som sådan ikke smagsoplevelsen, der er vild i forhold til den, man køber. Men bare konsistens i dem, og ja. Jeg er helt enig. Dem, man køber, de bliver nogle gange sådan lidt tørre og lidt stive i det. Dem her, de er meget bløde og luftige, og ja, de smager bare godt. Ja, stort succes. Det må man sige. Hvis I kan lide, hvad I ser, så kommer vi endelig igen. Vi lægger en video op hver fredag kl. 15:00. Og hvis I vil gå så langt som trykke abonner lige nede under videoen, så bliver vi så glade. Vi ses om nu.